Smukt vejr med 25 til 27 grader langt de fleste steder. Tak skal du have, Thomas Mørk. Nu spørger jeg bare sådan helt åbent, kan en fodboldkamp egentlig samle to religioner? Det kan umiddelbart lyde sådan lidt nemt, hvis det skulle være det, der var svaret, men på lørdag er vi måske klogere, for der mødes to fodboldhold bestående af kristne præster og muslimske imamer. Og det er faktisk lige præcis det, der er målet, nemlig at samle religionerne. Og to af dem, der skal på banen, det er jer. Wasim Hussein, du er imam. Ja. Og Thomas Høgh Nørager, du er præst. Og Mikkel Lind, du er en af arrangørerne bag den her fodboldkamp. Mikkel, jeg kunne jo lige starte med dig og så spørge, hvorfor i alverden tror du, at det at sætte en kristen præst til at spille fodbold med en muslimsk imam gør en forskel? Baggrunden er jo selve fodbolden, hvor vi overalt i verden kan se folk samles omkring den her runde bold, og det kan jo virke lidt tosset. Men set i perspektivet af det slagsmål, der er på alle andre fronter, så er det jo rart, at man kan mødes som mennesker, lade bolden rulle og have det sjovt og faktisk finde ud af, at man godt kan sammen. Wasim, jeg ved, at du havde egentlig også et ønske om, at I skulle have alle mulige andre trosretninger med. Ja. Altså asatro, jøder, buddhister, ateister for den sags skyld. Ja. Men sådan rent planlægningsmæssigt, så har der måske også været lidt udfordringer i at finde en dag, hvor I kunne spille den her kamp, fordi I har jo ligesom forskellige helligdage, er det ikke? Ja, det kan godt blive lidt en udfordring måske, fordi at jøderne har sabbaten. Vi havde egentlig oprindeligt tænkt, at vi ville have rabbinerne på vores hold i virkeligheden, så vi kunne spille sammen med dem og også vise, vi kan jo faktisk godt sammen muslimer og jøder, ikke? Ja. Men det kunne ikke lade sig gøre, for de har jo sabbat om lørdagen, og kampen ligger om lørdagen. Om søndagen er der jo masser af gudstjenester og så videre, og fredagen er fredagsbøn og så videre, så det kan blive lidt svært måske. Men altså, det kunne være rigtig fedt, hvis man også har haft andre trosretninger med asatroende, buddhister og så videre, ateister også. Ja. Hvis ateisterne kunne stille med et hold, så kunne vi måske stå som nogle præster, imamer og andre og spille mod dem, for eksempel. Det kunne også have været rigtig skægt. Ja. Så jøderne, de er altså ikke med i den her omgang, desværre, fordi kampen, den skal jo som sagt spilles lørdag. Men så har I til gengæld fri for fredagsbøn, og præsterne, de skal ikke på arbejde om søndagen. Thomas, når jeg tænker på de kløfter, som der ofte tegnes mellem kristendom og islam, så kan de jo virke afgrundsdybe. Og så kan det måske godt føles en lille smule naivt at tænke, at hvis I så bare spiller lidt fodbold, så er der bro lige pludselig, og så er alle venner. Hvad håber du på, der kommer ud af sådan en kamp her? Jamen, man kan sige, at de der kløfter der, de er jo tit kunstigt tegnet op, synes jeg, sådan af presse og af politikere også, for den sags skyld, som prøver at tegne et eller andet billede, der kan gøre noget spændende, som egentlig, fordi i folkeskolen, der fungerer det fint, og rundt omkring, altså der, hvor jeg kommer fra på Nørrebro, der fungerer det også rigtig fint. Og altså, der går man på biblioteket sammen, man er i folkeskole sammen og så videre, og selvfølgelig kan man også spille fodbold sammen, og det sker i øvrigt også hver dag ude i klubberne. Så selvfølgelig er der noget symbolsk i det her, men altså symboler skaber virkelighed, og når vi spiller sammen her, så planter det nogle ringe i vandet, og så kan man se, at de der kløfter er kunstige, ikke? Mm. Så hvis vi i stedet for at kigge på forskellene, kigger på, hvad I egentlig har til fælles, altså hvad vil du så sige, at islam har til fælles med kristendom? Jamen, altså, vi har mange ting til fælles, men altså, hvis du skal starte et helt grundlæggende sted, så har vi troen på en Gud til fælles. Og så har vi masser af værdier til fælles. Altså bare det her med, at man har noget religiøst, man tror på, der er mere mellem himmel og jord, og man er villig til at tænke over de her ting, og man tror på, at der er noget gudsgiven moral på en eller anden måde, ikke? Og vi skal tage hånd om hinanden, næstekærlighed, tilgivelse, barmhjertighed. Der er jo rigtig, rigtig mange ting at tage fat i. Men det handler også om at kunne få vist det her. For mange mennesker har nogle gange desværre et eller andet billede af, fordi man tilhører forskellige religioner og trosretninger, så kan man ikke lide hinanden. Man hader hinanden, og man skal dræbe hinanden, eller andet mærkeligt. Men sådan er det jo ikke i virkeligheden. Og det er jo vigtigt for os som religiøse ledere at få vist. Sådan er det ikke. Prøv at høre her, vi kan jo faktisk godt sammen. Men det der med, at man rent faktisk tager en bold og går ud og spiller, eller bruger noget tid sammen og gør et eller andet fysisk, altså Mikkel og Thomas, hvad tænker I, at det gør ved folk egentlig? Jeg tænker, at det viser, at vi først og fremmest er mennesker. Altså jeg siger, nu sidder vi omkring det her bord, ikke? Og så er du muslim, og jeg er kristen, og så har vi ligesom sat en etiket på hinanden, ikke? Og vi har måske sat etiket på os selv, og hvorfor er vi inviteret herind og så videre, ikke? Men hvis vi nu i stedet for skulle bygge det her bord og begynde der, jeg ved ikke, hvor godt det vil gå, jeg ved ikke, om der er den store håndværker i dig. Jeg er ikke stor. Men det var sådan mere på det fine eksempel skyld, ikke? Ja. At hvis vi begyndte der, ikke, at skulle række hinanden en hammer og et søm og en skrue, ikke? Ja. Jamen altså, så ville det jo ikke betyde noget, hvad for et markat vi havde sat på hinanden eller på os selv. Så ville vi først og fremmest være mennesker. Ja. Og på samme måde med sådan en fodboldkamp, så tror jeg, at når første kampen er i gang, altså så glemmer vi lidt det hele, ikke? Ja, så spiller man for at vinde. Så spiller man for at vinde. Ja. Fuldstændig, ikke? Det handler ikke om at spille, men om at vinde. Vi har lavet den om.
Ja, selvfølgelig. Det er sådan, det er. Selvfølgelig. Ja. Mikkel, intentionerne de er jo rigtig gode her, og spillerne de er kampklar her. Men hvis nu det rent faktisk viser at lige præcis sådan en fodboldkamp her kunne være et redskab til at glatte nogle af de der forskelle ud, som vi har en tendens til at se på frem for alle lighederne. Hvad kan I så bruge sådan noget her til fremover? Jamen, jeg tror på eksemplets magt, og jeg tror på, at hvis ikke vi gør noget helt nede lavpraktisk, jamen så kommer vi ikke ret mange vejen, fordi jeg føler som arrangør, at jeg er jo op imod Ekstrabladet og BT og andre kampagner, hvor vi hele tiden fokuserer på det dårlige. Vi vil gerne fokusere på det gode. Vi vil gerne vise per eksempel, det her godt kan lade sig gøre. Vi ved udmærket godt, at vi ikke ændrer verdens gang på det her. Men vi gør bare opmærksom på, at der er en anden måde at se tingene på, der er en anden måde at agere på. Og det er simpelthen vores budskab som arrangør. Og jeg er overbevist om, at per eksemplets magt, så vil vi kunne rykke små skridt til at starte med, og så kan vi håbe på med tid, at det bliver en større skridt. Lad det være de sidste ord, så vil jeg bare ønske jer en rigtig god kamp. Hvem vinder? Ham, der har herren på sin side, eller hvad? Lige præcis. Vi vinder. Det er godt. Der er jo god kamp på lørdag i hvert fald, og det foregår altså i Valby Idrætspark, og alle er velkomne, uanset religion eller ikke religion i øvrigt, hvis man skulle have lyst.